Jeg vælter. Jeg ligger på jorden. Godmorgen. Eller, det er nok ikke morgen længere, fordi klokken er faktisk 12:30. Det er den 4. januar, og lige om lidt, så skal jeg op og træne. Jeg vil rigtig gerne blive sundere, blive bedre, blive alt muligt. Derfor vil jeg lige om lidt tage træningstøjet på og bevæge min mås op i det træningscenter. Fordi hold da fast, hvor har jeg været dårlig til det rigtig, rigtig længe. Så nu vil jeg til at gøre mig klar, så jeg kan komme op og træne en lille smule. Nu er vi kommet hjem fra træning. Vi smuttede lige forbi 365, fordi vi skal have en proteinshake af en art. Og så jeg lige dem her fra Tise, som er sådan en iskaffe med 20 gram protein. That's amazing. Let's try this. Den kostede kun 10 kroner. Billigt. Det er fint nok. Den smager af kaffe, men ikke sådan meget kaffe, og den er også meget tynd i det. Så det føles lidt som bare at drikke en mini karton mælk med et skvis kaffe i. Men det smager jo godt. Jeg tror, jeg havde forventet noget, der var lidt sødere. Jeg har lavet frokost, og det er ikke den mest sådan æstetiske frokost. Det er 2 æggemad og så en rullepølsemad. Men det smager godt, og det gør det skal. Der er fiber i, og der er proteiner i. Det kan vi godt lide. Klokken er nu 4:30, og i morgen der skal jeg starte på arbejde igen efter en dejlig lang juleferie. Men jeg har også behov for sådan ligesom at komme lidt tilbage til alle mine rutiner. Alle de gode rutiner, jeg havde på et tidspunkt, men som jeg lidt har glemt her det sidste halve år. Nu skal jeg til i bad. Så vil jeg bruge noget body scrub. Jeg vil vaske mit hår, double cleanse, alt det der. Og så bare lige komme helt ned i zen. Fordi noget, jeg gjorde rigtig meget førhen, det var, at jeg hver søndag tog sådan et everything shower. Fordi det gjorde mig klar til en ny uge, så jeg kunne bruge søndag aften på ligesom at være helt afslappet. Så det har jeg tænkt mig at gøre nu. Så er jeg kommet hjem. Klokken den er ved at være 4, og der er allerede ved at blive en lille smule mørkt udenfor, så det er jo deprimerende. Jeg er gået til og fra arbejde i dag. Det er egentlig ikke, fordi det er sådan crazy, men der er bare ret meget sne og sjap og alt muligt derude, så jeg føler bare, at jeg har gået sådan her. Så irriterende. Jeg elsker at kigge på sne, men jeg hader faktisk sne. Ja, så det er den helt gode stemning, jeg har med hjemme i dag. Lige om lidt, så skal vi lave aftensmad. Vi skal have suppe. Kedeligt, men sådan er det jo. Sådan er voksenlivet engang. Jeg vender tilbage, når vi står og laver mad. Klokken den er 5:15, og jeg er gået i gang med at lave aftensmad. Og jeg beklager virkelig, men min M-head, den larmer fucking meget. I aften skal vi have suppe. Ikke sådan det mest fancy aftensmad, but it works. Den her suppe, den er faktisk ret god. Og det er en suppe, som jeg har lavet siden jeg var lille. Jeg tror, jeg lærte at lave den i hjemkundskab eller til FDF eller et eller andet. Ja, fun fact. Jeg har været spejder. Der er bacon i, der er kartofler i. Den er bare god.
Så det skal vi have i dag. Jeg har skåret alle tingene ud i den her. Der er kartofler, og så er der knoldselleri, og så er der også gulerødder. Og alt det her, det skal bare op i den her gryde. Noget hønsebouillon herovre. Det skal lige have lov til at stå. Ej, jeg smager lige noget bacon. Det smager bare så godt. Og jeg har egentlig sagt til mig selv, at nu er det tid til at være mega sund og alt muligt. Og så ser jeg mig selv smide en hel pakke bacon i den her suppe. Man lever jo kun én gang. Det var som sagt den første dag på arbejde efter ferien, og jeg kunne da godt lige mærke, det var som om jeg lige skulle lære, hvordan man arbejder igen. Det var lidt specielt, så jeg har faktisk brugt det meste af dagen på bare at forlade min to-do-liste over de næste par uger. Så har jeg skrevet en masse manus, et til i morgen og et til i overmorgen. Og så har jeg fået booket en masse udstyr, og man ved du hvad. I morgen bliver lidt en lang dag, fordi klokken 4 har jeg optagelser. Det er altid grineren. Og så når vi har spist den her suppe, så skal vi bare slappe af, nok se eller noget i fjernsynet. Måske skal jeg se noget YouTube. Jeg har fået lidt en ting med, at jeg skal se YouTube i øjeblikket. Det skulle også meget hyggeligt. I dag skal jeg lave nogle forskellige optagelser, blandt andet til et nyt projekt, jeg har kørende i øjeblikket på mit arbejde. Det er et projekt, som snart udkommer. Det hedder, skal jeg egentlig sige, hvad det hedder? Ej, det er måske lidt dumt. Det udkommer i hvert fald meget snart på Kalas YouTube-kanal, så gå endelig ind og subscribe, fordi så kommer der noget lige om ikke så længe. Jeg glæder mig rigtig, rigtig meget. Det er mig, der har stået for produktion, det er mig, der har stået for klipning, det er mig, der har stået for tilrettelæggelse, det er mig, der har stået for manus, og det er også mig, der er vært på den her produktion. Og det bliver også en lille smule anderledes, end hvad jeg er vant til. Jeg er jo vant til at lave lydoptagelser. Jeg er vant til at lave podcast, og jeg er vant til at lave radio. Jeg er ikke vant til at lave sådan større YouTube-produktioner. Så nu må vi se, hvordan det går. Nu begynder jeg også for travlt, så lad os endelig komme afsted på arbejde. Der kommer lige sådan en happy dance. Nå, vi spoler tiden en lille smule frem, fordi nu er klokken blevet 3 minutter i 1, og jeg er stadigvæk på arbejde. Der er gået nogle timer, jeg har fået arbejdet en masse, jeg har fået klippet lidt, og så har jeg fået færdiggjort det sidste, inden jeg skal lave optagelser. Men jeg tænkte, jeg kunne lige så godt lige vise, hvordan og hvorledes jeg ligesom forbereder mig til en optagelse. Så det jeg gør, når jeg tilrettelægger en podcast, det er, at jeg lidt ser den som et Word-dokument. Men det betyder bare, at jeg ligesom starter ud i det her Word-dokument, og jeg har selvfølgelig gjort en masse forarbejde inden, ligesom beslutter mig for, hvordan skal podcasten lyde, hvordan skal den se ud rent visuelt, når man klipper den, og bla bla bla. Men det jeg ligesom vil sige, er, at når jeg så sidder og forbereder mig, så laver jeg en tabel. Jeg opdeler ligesom podcasten i sådan flere forskellige dele, og for hver del er der ligesom en overskrift. Og det er simpelthen for, at jeg kan holde nogenlunde styr på, hvad det er, jeg skal sige, og hvornår jeg skal sige det, og hvordan hele sådan oplejningen også skal være. Det, jeg skal lave i dag, det har jeg faktisk fået printet ud på sådan nogle cue cards. Jeg har simpelthen printet det, jeg nu skal sige, og så har jeg smidt det på forskellige cue cards. Så eksempelvis så har jeg her en intro og en icebreaker. Så i stedet for at gå direkte i gang med noget, så kan jeg godt lide at varme situationen lidt op med et startspørgsmål. Så det er lidt sådan, jeg forbereder mig til diverse optagelser, og det ligner stort set det samme hver gang. Nå, tilbage til arbejdet.
Jeg er kommet hjem fra arbejde. Klokken den er 6:15, og vi har lige spist aftensmad. Vi har fået chili sin carne. Så nu er planen, at jeg skal slappe af, så jeg kan komme til mig selv igen. Måske lige også have et dejligt bad. By the way, på vejen hjem fra arbejde, der vælter jeg. Jeg vælter. Jeg ligger på jorden og får ligesom sagt, au. Det er så pinligt. Og det er selvfølgelig fordi, at der er vildt glat udenfor i øjeblikket. Men ja, det skete. Og med det sagt, tror jeg, at det er på tide, at jeg siger farvel og tak for denne gang. Så husk at like and subscribe den her vlog. Og så håber jeg, at du vil komme tilbage og se lidt flere af mine videoer på et andet tidspunkt. Tak for denne gang.